Velkommen til Aftenkirke. Aftens tema i dag er Guds nåde. Eller man kan måske sige, at nåde er vi frelst. Men hvad betyder så det? I lighed med sidste uge har vi besøg af Jan Gunnar Wold, som er min gæst her i aften. Og Jan Gunnar, du er præst. Så hvordan skal vi forstå det der med nåde? Hvad er det for en størrelse? Jeg tror, at alle har et eller andet form for forståelse af, hvad nåde betyder i en eller anden sammenhæng. Altså, jeg kan godt godt forestille mig det, du ved, i retssagen, dommeren er der og så videre, eller de står med svær parat til lige, og så kan man godt sige, kunne du ikke være mig noget i? Ja. Men ellers? Altså, du har jo set sikkert en film, hvor... Altså, det er jo helten og skurken, og de kæmper. Til sidst så forsvinder pistolen, fordi de har ikke noget andet end sine hænder, og så griber de, det ene griber fat i en kvist eller et eller andet, og så kommer ned til din hals, og du ser, og de zoomer ind på lige spidsen mod din hals. Altså, der er det jo en god ting at kunne bede om nåde, og hvis en anden person med denne kvist siger, okay, jeg lader det gå for denne gang. Så trykker de ikke til. Nej. Så er det noget. Så beder man om nåde. Altså, vær mig nådig. Altså, lad være at gennemføre den plan, du har. Hvor jeg skal altså dø, simpelthen. Men har Gud en plan med kvisten? Det er vel egentlig ikke Guds plan. Det var vel egentlig... Jeg tænker, altså nu bliver det jo i et religiøst sprog, kan man sige, det vi bevæger os i nu. Men der var vel egentlig en plan om, at mennesket skulle bare opleve det gode. Og når det så blev til det, at vi fik den kvisten for, altså lige for op i ansigtet, så er det jo fordi, at menneskene de kom til at vælge forkert. Og ondskaben kom ind i verden. Det er jo sådan den bibelske fortælling. Og hele evangeliet, det går nemlig ud på, at Gud er nådig. Altså det vil sige, det vil ikke bare sige, at jamen, okay, så glemmer vi det. Der skal alligevel en betaling til. Men betalingen var det en anden, som gjorde den betaling, som du skulle have givet. Og der kom du mig i virkeligheden lidt i forkøbet, fordi jeg ville jo netop have spurgt dig. Ligger man ikke lige der og tænker, okay, hvis du nu får 100 kroner, skal du have 1000? Ja, ja, ja. Så lader du være med at trykke til. Ja, ja. Men sådan fungerer det ikke? Nej, det er jo ikke en betaling på den måde. Og altså, vi må jo se som mennesker, at vi... Altså, hvis du nu går ud og snakker med en almindelig dansker, som ikke er religiøs indstillet, så er jo de her begreber, de er jo meget svære at forstå. De er jo, altså, hvad fabler du om? Altså, vi kan jo godt forstå en retssag. Vi kan jo godt forstå, altså, lad nåde gå for ret. Altså, det vil sige, du skal altså fjerne det hegn i haven, men altså, okay, du flytter om 3 år, så lad den bare stå. Altså, lad nåde gå for ret. Altså, det kan man jo godt forstå. Men når det kommer til religiøst sprog, så omgiver vi, som kristne, omgiver vi os med en forestillingsverden og et sprogbrug, hvor vi fortæller, hvem Gud er, på en måde, som også giver mange mennesker konflikter, fordi så hænger det sammen her, men det hænger ikke sammen på den måde, og så videre. Så det er meget svært at forstå egentlig, hvad det egentlig drejer sig om. Og så kan man ryge fuldstændig uklar med begrebsverdener. Ja, og man kunne måske også have en forestilling om, at det har en pris. Ja. Altså, at man på en eller anden måde skal betale. Ja. Altså, men det kan man ikke. Nej, men altså hvis... Altså, den bibelske fortælling er jo, at Gud selv satte op reglen for, hvis man skærer det meget ud sådan firkantet og siger, men altså, gør du det, fint, gør du det, så er det betalt en kasset. Og så gjorde menneskene det, og så siger Gud, jamen, hvordan kommer vi lige udenom den? Fordi der skal betales kasset. Hvad nu, hvis jeg gik og betalte det i stedet for? Fordi jeg kan godt lide mennesker, så...
Måske har noget det noget med den betaling, som Gud betalte for os, kan man sige. Og det er jo der, den begrebsverden kommer ind, hvor Jesus døde på kors og alt muligt. Og det er jo meget abstrakt for mange mennesker. Mm. Meget svært at forholde sig til. Og det er jo udfordringen. Og det er måske i virkeligheden lidt svært at forstå det der, ikke? Jeg tænker måske, at nåden lidt ligesom min lille barnebarn, Alberte, hun er 2 år gammel. Mm. Hun kom til min fødselsdag, som jeg havde her for en lille måneds tid siden. Og så kommer hun løbende ind i indkørslen med en gave i hånden, fordi farfar han skulle bare have en gave, og hun havde sådan lyst til at give mig den her gave. Og jeg sprang jo egentlig også i møde og tog imod den der gave, men så kom jeg så til at tænke på bagefter, hvad nu hvis det var Gud, der havde ragt mig den der gave, og givet mig ligesom hele livet eller alt muligt andet, havde jeg så bare taget imod den og tænkt, skal jeg vel have et eller andet for det? Altså. Ja. Men det er jo, det er jo vores kultur, vi er jo vant til. I Danmark er vi jo vant til noget for noget. Mm. Altså, vi bytter. Ja. Vi trader. Altså, det, hvis jeg får en julegave af dig, så må du nok hellere... Der skal noget i retur. Altså, vi har det jo bedst med, hvis der er en balance i regnskabet. Ja, det er det, jeg mener. Ja. Så er vi det bedst med det. Men bare det at kunne modtage noget uden... betaling og uden genydelse, og altså hvor du slet ikke kan betale. Ja, for det er jo nærmest det, der er en umulighed, og det er det, der også gør tanken så svær for i hvert fald mig at forstå, at jeg slipper helt uden noget som helst. Jeg var selv involveret i en retssag på et tidspunkt. Ham, der havde lagt den anden, han var altså, han gik hen og vandt, og det synes jeg et eller andet sted var lidt underligt. Men dommeren sagde, altså en ting er juridisk, og helt andet er moralsk. Mm. Så på et eller andet sæt, så dømte han ham alligevel. Og der var ikke nogen penge imellem det, vel? Altså, vi skulle ikke betale noget. Det synes jeg nogle gange er mærkeligt, det der med ikke at betale. Og også i forhold til det her med bare at få noget for ingenting. Og jeg tror, i alle andre religioner, Jan, er det ikke sådan, så skal man gøre i, så skal man yde et eller andet til gengæld. Så skal man måske ofre sit barn, eller hvis det er sådan ude i ekstremerne, eller noget andet. Det skal man ikke i kristendommen. Altså betale for noget. Der man skal ikke give noget til gengæld. Ja. Altså, jeg vil jo sige, at den oplevelse, som jeg har som troende, som en af de mest fantastiske oplevelser, det er jo, og det er jo noget, vi alle kan opleve som kristne mennesker, når du i enkelte øjeblik, det kan være, du har lyttet en sang, det kan være, du har set noget i naturen, det kan være, et eller andet indtryk, som kommer til dig, hvor det bliver så stort, tanken på, at Gud elsker dig, og ønsker dig, og tilgiver dig. Ikke bare ting, du har gjort, altså handlinger, men tilgiver, at du simpelthen er forkert. Altså, du er en del af en rotten familie, altså verdens befolkning. Altså, du er en del af menneskeheden. Og tager imod dig med åbne armer. Mm. Ligesom den søn, som kom til sin far. Mm. Det er noget af det største. Og det er jo noget. Mm. Den oplevelse. Men når man oplever det, så er det jo også der, man har lyst til at give et eller andet igen. Altså. Ja, nemlig. Og det er der, jeg siger i taknemmelighed. Herre, jeg giver dig mit liv. Jeg vil følge dig. Jeg vil elske dig. Jeg ønsker at være sammen med dig. Og det er jo den, efter hvad jeg forstår Bibelens fortælling, så er det jo nemlig det, han er interesseret i. Fordi hele Bibelen går ud på, jeg, Gud, din skaber, jeg vil bo hos dig. Jeg vil have fællesskab med dig. Jeg vil være sammen med dig. Jeg vil spise sammen med dig. Og så videre. Det går igen hele Bibelen.
Så det at opdage og opleve, at det er fuldstændig en gave, fuldstændig uforskyldt, og det er noget, som er, altså, du har ligget der med den pinden, ikke også, og så bliver du fortalt, altså, det er okay. Vi klarer den sammen. Og det interessante er, det er den vej, det vender. Fordi man kunne også godt tro, at jeg kunne komme til Gud og sige, kan jeg ikke købe din noget? Mm, mm. Men det kan man ikke. Det tror vi, at vi kan. Ja. Og det gør vi jo. Alle som sidder i en kirke, jeg skal ikke sige, hvad de tænker. men, det er farligt. Ja, men det er jo meget... Det er jo meget naturligt for mennesker at betale guddommen. Det har man jo alle kulturer, alle religioner og alt muligt. Du betaler med det, du gør, dine handlinger. De kristne, de betaler med at gå i kirke. De betaler med at bede. De betaler med at læse Bibelen. De betaler med at være prægtige mennesker. De betaler med at være gode og lægge væk. Altså, når du dykker ned i det, så er det alt sammen nogle gange en betaling for et eller andet, hvor man forventer at få noget retur. Så hvis du banker på himlens port en gang, og det er jo som det står i Bibelen også, og så siger den indenfor, siger det, men Peter, jeg kender dig ikke. Jeg har da sittet i webkirke og arbejdet, og jeg har da altså, gået til kirken og spilt og alt muligt. Altså, nej, altså det der med, at vi gerne vil betale, det gør vi ofte i religiøse terminologier. Vi betaler faktisk. Og det er en farlig ting. Og der skal man faktisk også forstå, at det hjælper ingenting. Altså, du kan gå i kirke så meget du vil. Det er ingen betaling. Det hjælper ikke. Og det er jo der, når du kommer helt ud, helt ned, helt hvor du skrælles af, hvor appelsinen skrælles, altså hvor du kommer ind til kernen, eller alle løgringene ryger af, det er jo der nåden opleves og findes i den oplevelse. Og det kan vi alle opleve, og det er faktisk vigtigt. Om lidt skal vi høre noget musik, og derefter smutte over i hyggehjørnet, hvor vi, jeg tror, vi skal lave pandekager i aften. Og det får du at se lige om lidt, og senere er der andagt med Thomas Møller. Hej og velkommen til Hyggehjørnet i Aftenkirke. Måske du ikke ved det, men vi har faktisk en international pandekagedag i verden. Det er den 5. marts, og der må du spise og lave alle de pandekager, som du overhovedet har lyst til. Selvfølgelig må du lave pandekager lige når du vil, og hvis det lige har været den 5. eller du ikke lige kunne den 5., så er der selvfølgelig rigtig mange andre dage at tage af. Pandekager er jo så lækre og super nemme at lave. Og et godt alternativ, hvis du godt kunne tænke dig at invitere nogen forbi, men synes det virker lidt overskueligt at skulle stå med den helt store steg eller et eller andet, så inviterer folk forbi til pandekager. Det tror jeg, det er de færreste, der vil sige nej tak til det. Så inviterer familie eller venner forbi, eller prøv at tænke på nogle af dem, som måske ikke altid bliver inviteret med. Inviterer naboen, som måske er alene forbi til pandekager, eller en studerende, som bor langt væk fra sin egen familie. I hvert fald så er pandekager en super god ramme til nærvær og hygge, men også det er ikke mere forpligtende end det. Så ja, anbefalingen her er givet videre til at invitere nogen forbi til pandekager. For hvem kan sige nej til det her? Og så vil jeg bare sige bon appetit og rigtig god weekend.
Var det dejligt at få lov til at dele lidt fra Bibelen sammen med dig. Bibelen som Guds inspirerede ord taler meget tydeligt til os om vores emne i dag. Nåde. Og i dag skal vi særligt se på nåde som en delbegreb af nåde er i frelst. Det ordret taget fra Bibelen fra Paulus, der skriver til menigheden i Efesus. Lyt med her til, hvad han skriver. Faktisk hele 11 gange i de følgende få vers vil Paulus understrege, at det ikke skyldes du og jeg, men udelukkende, at Gud og hans kærlighed til os, at vi i det hele taget kan tale om frelsen og et nyt liv sammen med ham. Det er fra Efeserbrevet kapitel 2 og vers 4-10, og det lyder sådan her. Men i sin rige barmhjertighed og på grund af den store kærlighed, han elskede os med, gjorde Gud os, der var døde i vores overtrædelser. Han gjorde os levende med Kristus. Af noget er I frelst, og han oprejste os sammen med ham og satte os med ham i himlen, i Kristus Jesus, for i de kommende tidsalder at vise sin overstrømmende, rige nåde og sin godhed mod os i Kristus Jesus. For at den nåde er I frelst ved tro. Og det skyldes ikke jer selv. Gaven er Guds. Det skyldes ikke gerninger, for at ingen skal have noget at være stolt af. For hans værk er vi, skabt i Kristus Jesus, til gode gerninger, som Gud forud har lagt til rette for os at vandre i. Det var i Efeserbrevet 2:4. Der er sagt uendelig meget og mange gange, og nogle af os kristne har hørt det hele livet, at noget er du frelst. Altså, ved Jesu død på korset er menneskers synd sonet. Prisen er betalt. Frelsen er en nådegave fra Gud, som vi tilbydes kvit og frit, og som vi ikke kan fortjene os til. Og så alligevel vil mange af os nødigt tro, at vi slet intet kan gøre for vores egen frelse. Nogle gange gør vi måske nogle gode gerninger for at fremstå lidt bedre, et bedre menneske i andres øjne. En gang imellem har vi måske endda behov for at føle os fromme og mere retfærdige end andre mennesker. Jeg ved ikke, hvordan du har det. Men der er noget med at tage imod en gave. Det kan være vanskeligt for os. Nej, den er for stor. Den fortjener jeg da slet ikke. Sådan en stor gave har jeg da ikke givet dig. Kan jeg vide, om du har skjulte bagtanker med at give mig denne gave? Ja, der kan dukke mange spørgsmål op hos os, når vi modtager en gave. Man kan også tale om taknemmelighedsgæld. At du står i gæld til den, der giver dig gaven. Det er jo helt forfejlet. Hvis ikke der ligger skjulte motiver fra giveren, skal vi som modtager blot glæde os over den gave, og bare tage imod den. Når gaven så bliver så stor, at det er selve livet, vi modtager, så kan det synes, at vi ikke fortjener den. Og nu skal du så høre dagens hemmelighed. Det er fuldstændig rigtigt. Du fortjener den ikke. Du har ret, hvis du føler den fornemmelse. Det er jo hele pointet. Og det er beviset for, at du har forstået det. Netop du har forstået det. Og så stop med at tro, at du står i gæld til giveren. Eller at du skal bevise, at du faktisk også kan lidt selv. Eller bare en lille smule har fortjent det selv. Det er den ældgamle udfordring. At balancere tro og gerninger. Men dagens tekst taler jo ellers ganske klart. 11 gange. Det lykkes og skyldes ikke jer selv. Gaven er Guds. Det skyldes ikke gerninger, for at ingen skal have noget at være stolt af, læste vi. For hans værk er vi,
ikke vores eget værk. For Gud er det relationen, der er det vigtigste. Det er nåden, og ikke præstationen, det kommer an på. Nåden kan ikke måles. Den ophører aldrig. Der er kun én frelser, Jesus Kristus. Han er den eneste, der kan frelse os. Vi kan intet af os selv. Intet har vi at byde ind med der. Betyder nåden så, at vi ikke behøver at gøre noget godt? Og som så mange andre situationer her i livet, så skal man holde sig fra yderlighederne. Holde sig fra yderpolerne og bevæge sig ind i midten. Den ene yderlighed har vi gerninger, hvor vi nok skal bevise, at vi er værdige til at fortjene Guds nåde. Herude havde vi farisæerne, der havde forfinet det her og nøje udregnet og udmålt loven, så de vidste, hvad der var rigtigt og forkert. Og kunne man bare holde sig til reglerne, ja, så var man en god jøde. I den anden ende af spektret herude, i den her yderlighed, finder vi dem, der er ligegyldige med loven og hævder, at nåden frelser dig uanset. Med et teologisk begreb kalder vi det universalisme. Forståelsen, at alle til sidst, i sidste ende, bliver frelst. Men er det det, Paulus siger til os med det bibelvers, vi lige læste fra Efeserbrevet? Lidt senere i det nye testamente skriver Judas, som supplerer. For der er snedet sig nogle mennesker ind. De er ugudelige. De misbruger vor Guds nåde til tøjlesløshed og fornægter vor eneste hersker og herre, Jesus Kristus. Se, disse mennesker udnytter og misbruger nåden til at leve et ligegyldigt liv, og de glemmer, at Jesus er deres herre. Altså handler det om at finde balancen mellem de her yderpoler. At vi kan fokusere på gerninger, så man tror, at det går fint. At man bare fokuserer på det og tror, at det er gerninger, der frelser. Eller i den anden yderlighed. Når du er i tvivl, så med hvor du befinder dig på skalaen, så vil jeg anbefale dig, at du hellere fejler over mod nåden, end over mod gerningerne. Men pas på yderlighederne. Lad os slutte den her tankerække af med at tage et eksempel fra Jesu liv. Det er en meget kendt beretning, som vi omtaler som kvinden grebet på fersk gerning i hor. Hun bliver slæbt hen til Jesus midt på tempelpladsen, for at han skal fælde sin dom over hende. Alle de skriftlærte og farisæer, de står omkring den her kvinde og står omkring Jesus. De har en sten i hånden, de er klar til at kaste den og udfordre Jesus. Og så siger Jesus til dem, den af jer, der uden synd, kan kaste den første sten på hende. En efter en lister de lige så stille væk, kaster stenen ned på jorden og tænker, ikke mig i dag. Og Jesus står tilbage med kvinden, og han siger til hende, jeg fordømmer dig ikke. Dog, hun havde jo tydeligvis gjort noget forkert. De havde jo grebet hende i fast gerning. Men hans nåde overskyggede hendes handling. Og hans nåde var stor nok til at give hende et nyt liv. Men Jesus slipper hende ikke der. Jesus siger til hende, gå og synd fra nu af. Ikke mere. Altså, balancen. Nåden og loven illustreret på den mest geniale måde i en virkelig situation. Det er mit håb, at du vil leve et liv i taknemmelighed til Gud for den gave, han har givet dig. Og at den taknemmelighed afspejler sig i et forvandlet liv som en Jesu efterfølger. Det nye liv lever vi ikke, fordi vi fortjener Jesus' gunst og fortjener hans accept, men leves på baggrund af den nåde, vi har oplevet hos ham, og udtrykker derved vores taknemmelighed overfor, at vi er frelst.
frelst af noget. Det skyldes ikke os selv. Gaven er Guds. Amen. You've examined my heart, and Lord, you know me. There's no use pretending, you see right through me. You know where I am, you see all I do. 'Cause Lord, you're never sleeping. You know all my words. You know where I stand.
Aftenkirke er slut for i aften. Har du tanker, idéer, spørgsmål, ønsker om forbøn, så kontakt os på kontakt@webkirke.dk. Der er gudstjeneste i morgen kl. 11. Der er aftenkirke igen næste uge, fredag kl. 20. På genhør og på gensyn.